Hej Jakob, så har jeg fået lavet lidt. Der var lige nogle ting, der lige drillede lidt, og det må jeg sige, det er fordi, normalt så vil man modellere nogle guidelines op inde i Rhino, som ligesom har dem. Nu har jeg taget det hele ind fra Rhino og defineret det i Grasshopper, og det gjorde nogle af tingene lidt mere svære, og jeg kan prøve at se på det. Men altså, hvad hedder det? Jeg har en solar radiation her, der tager højde for kontekst, så man kan se, hvor meget kilowatt, der falder ind for vores facade. Og så kan man indstille det her, alt efter hvor man vil have lameller, hvis nu siger 300. Så kommer vores hvad hedder det, solopskærmen også herned. Eller hvis vi sætter den højere op på 1200. Og det kan man sådan set køre for hele bygningen. Så nu, der er ingen på 1200, hvis jeg 900. 900 igen, sådan der. Dem der er heroppe, den fjerner også dem, der er, hvor der er bebyggelse, eller hvor der er rum nedenunder. Men der var en toleranceproblem, så det ville man nok have lavet anderledes, så man lavede en Rhino-skabelon, man skal ligesom have brugt derfra. Og så vinklen på, hvad hedder det, solopskærmningen har jeg taget, så den har samme vinkel fra den solplacering, der står lige inde på. Og den kan man sådan set køre på alle facaderne. Det er bare lige lidt nogle problemer nu her. Hvis jeg slår alle facaderne til, de er ikke alle sammen sat lige pæne til. Hvis vi prøver at se her, skal lige tænke lidt over det. Der er nogle af dem, der er flippet forkert. Og det vil man så nok, det vil man have ordnet i Rhino-opsættet. Som sådan. Men altså, så kan man se, og sende lyse på hele bygningen. Det jeg lige umiddelbart tænker i forhold til selve bygningen, så i forhold til det solopskærmning, så jeg kun arbejder med den samme vinkel. Altså bare en vinkel, der blokerer for den sol, der står direkte på. Og så har jeg placeret, så har jeg taget en vurdering af nogle af de steder, hvor der måske ikke skulle være lameller. Og jeg tænker lidt, hvorfor vi placerer solopskærmningen mod den nordlige facade. Og så egentlig vertikale solopskærmning på vestsiden, hvor solen egentlig står lavt på, men måske egentlig arbejde med en anden form for solopskærmning end dem, der er lige der, fordi sydfacaden er sådan set meget simpelt. Men du må lige sige, hvad jeg skal kigge mere på. Jeg vil lige prøve at gøre modellen lidt pænere, eller se om det giver mening overhovedet. Men vi tales ved. Hej.